I år er det 50 år siden, at vi fik den fri abort i Danmark. Alligevel er det et emne, som stadigvæk vækker stærk debat. Jeg står i Stenemuseets samlinger foran 2 genstande, et hvidt trækors og en hæklenål, som hver ser repræsenterer 2 vigtige sider i abortdebatten i dag. I 2013 rejste 500 frivillige 16.000 hvide kors på en mark i Østjylland i protest mod den fri abort. Marken var rejst af den kristne forening Retten til Liv. Det her er et af de 16.000 hvide kors, som foreningen tømrede sammen og samlede i en lade umiddelbart inden aktionen. Det er jo et ikonisk kristent symbol, som blev berejst for hver eneste af de små mennesker, som hvert år lader livet ved abort, som foreningen formulerede det. Det her er en hæklenål, hvor der er dannet sig en blæresten omkring den. Den er fundet i en kvindes blære ved en operation før 1973. Vi kender ikke den specifikke historie omkring hæklenålen her, men vi ved, at strikkepinde, hæklenåle og andre spidse genstande blev brugt af kvinder til at stoppe en graviditet. Og det var jo ikke uden risiko, når kvinder selv i desperation forsøgte at få fjernet fosteret, eller af en kvaksalver måske gjorde det. Hjemmekirurgiske indgreb kunne i værste fald koste kvinden livet. Indførelsen af den fri abort i Danmark i 1973 ændrede kvinders liv. Men det er også en kontroversiel milepæl i Danmarks historie. Vi diskuterer stadigvæk beslutningen, og debatten drejer sig blandt andet om kvindens rettigheder kontra fosterets rettigheder. Og kigger vi ud, så er der debat også i resten af verden. Der er nogle lande, som har forbud mod abort, og så er der andre lande, som tillader abort på et langt senere tidspunkt, end vi gør det i Danmark. Og netop abortgrænsen diskuterer vi lige nu heftigt, og det vil vi formentlig også gøre i de næste 50 år.